Goddag og velkommen til Mark One Content Studios. I dag vil jeg præsentere en marketingpakke til virksomheden Expandia, en lokal virksomhed i Øresundsområdet. Går vi videre. I har besvaret spørgsmål om, hvorvidt modulære kontor er noget for jeres målgruppe. Hvordan ved I, at det er noget for dem? Og der har I så nogle idéer med, hvad I kan tilbyde. Nogle eksempler på, hvad I kan tilbyde, og noget content, I har lavet, men ikke så direkte, hvordan det løser de der pain points, kunderne kunne have. Jeg har startet en e-mail-kanal her, et koncept, med en landingsside, og så kan man så få en gratis kontorguide, hvis man indtaster e-mailadresse og fornavn. Så får vi nogle leads, Expandia får nogle leads, og så kan man så senere lave nurturing af de her kunder. Her er der en lille idé om, hvorfor skal du abonnere på det her nyhedsbrev, hvad får de kunderne ud af det, og så kan de så gå videre, hvis de synes, det er noget for dem. Og så får vi leads, som sagt. De får de 3 e-mails i form af lead magnets, den er kontorguide, flere anvendelsesmuligheder, det er bare jeres materiale i en e-mail kontekst, og et gratis tilbud til sidst. Alt sammen med 3 call to action knapper inde i selve e-mailen, lidt ligesom det billede, I kan se der. Lead Magnet, det er den her kontorguide, er et modulært kontor, den rigtige løsning for jer. Der er 3 pain points i starten. Du vokser hurtigere end pladsen tillader. Du har brug for et midlertidigt kontor tæt på et byggeprojekt. Du ønsker fleksible aftaler, ikke lange bindinger. Og på næste slide her, det er næste side, der er der nogle fordele modulære kontor. Det kan løse de her 3 pain points, måske, eller det kan det højst sandsynligt. Fleksibel kontrakt, det er kort leveringstider, mulighed for skalering, og ja, det er bare fleksibelt generelt. Der har vi nogle spørgsmål for kunderne, som hvis de får besvaret de her spørgsmål, så kan de selv vurdere, om det gør det mere attraktivt for dem at tegne en aftale. Der kan man så selv tilføje sine egne spørgsmål. I takt med, at man får flere spørgsmål fra kunderne. Det vigtigste, det er checklisten. Er det noget for jer? Og når man besvarer de her 6 spørgsmål, svarer man ja til 3 eller flere, så er det højst sandsynligt en god løsning for kunderne. Så det er så det, der er svaret. At det er de her pain points, som vi kan løse, som Expandia kan løse, ved at man tegner en aftale. Og der har vi lidt brødtekst i slutningen. Konklusion det er, at vi kan skræddersy løsningerne. Expandia kan skræddersy løsningerne, så de får en brugerdefineret løsning, som sparer til deres behov. De kan klikke og få en virtuel rundvisning, det er call to action igen, eller gå videre i funnelen ved at kontakte jer, gå videre i trakten. Kontakt jer på e-mail, telefon eller LinkedIn. Så har vi de 3 pain points igen med løsninger i form af Facebook-opslag. Det er de her 3. Din lejekontrakt udløber snart, men du er ikke klar til at flytte endnu. Du ansætter hurtigt, men der er snart ikke plads nok. Du har brug for et midlertidigt kontor ved en byggeplads langt væk. Og der har vi sådan noget brødtekst, der prøver at svare på de her 3 pain points. Og det er også i form af bullet points, så det er nemt at læse, hvordan vi svarer på deres behov, hvordan vi løser deres behov. Der er nogle flotte AI-billeder, der kunne man erstatte dem med virkelige billeder, hvis man synes, det passer bedre til Expandias brand. Som konklusion, I har ikke nogen e-mail-kanal i jeres markedsføring. Det har jeg så forsøgt at tilføje, hvis man synes, det er interessant at have en e-mail-kanal. Det kunne det måske være. Jeg har forsøgt at svare mere præcis på, hvordan Expandias løsninger, det er et svar på kundernes behov. Det var sådan set det. Spørgsmålet kan stilles til min e-mailadresse, som står der. I kan også kontakte mig på LinkedIn. Tak fordi I så med.